Det vi i forskningsgruppen laver, det er antenner, det er forbindelser mellem antenner, det vi kalder radioforbindelser, og så er det elektronik, der sidder lige omkring antennen. Det er simpelthen antenner, der er sat ind i alle mulige produkter. Et godt eksempel er jo mobiltelefonen, men man kan se, at de kommer jo alle steder, de her antenner. Og det er det, der har gjort, at vi er blevet så stor en forskningsgruppe, fordi der skal være antenner i alt, og forskellen på, om det er godt eller knap så godt, er kæmpestor. I min station har vi mange laboratorier. Vi har i princippet 2 forskellige slags. En, der måler på antenner, og en, som måler på radiosignalerne, og derudover på elektronik. Det, som vi arbejder meget med, det er, at der skal være antenner i næsten alting. Alting skal være trådløst. Der kræves også større og større datamængder, og igen vil man ikke have, at antenner er noget, der stikker ud af produkter for eksempel. Det kommer jo i vores biler nu. Alt bliver forbundet til internettet, det der hedder Internet of Things. Og i alt det kan man godt lave nogle ens modtagere og sendere, men man kan ikke lave nogle antenner, der er ens. De bliver individuelle, og antennerne er der en stor udfordring i at få til at pege i de rigtige retninger og få til at virke godt, også når de bliver gemt inde i produkter. Så der er et kæmpe udfordring til at lave nogle produkter, der virkelig virker godt der. Det vigtigste i vores forskning, det er at kunne lave nogle løsninger, så at man kan få en rigtig god forbindelse uden at bruge ret meget strøm. Det hele går egentlig på at bruge så lidt energi som muligt. Og den energi, vi laver til at sende og modtage med, den skal ikke være ret stor, hvis den bliver sendt det rigtige sted hen. Men ofte så bliver kun en milliondedel af det, eller en milliardedel af det brugt. Resten bliver sendt i forkerte retninger. Så det er egentlig helt stor udfordring, vi altid har, det er at få sendt så meget af energien det rigtige sted hen, og bruge så lidt total energi som overhovedet muligt, for at overføre så meget data som overhovedet muligt. Vi gør en meget, meget stor forskel, når vi laver en god løsning eller en rigtig god løsning. Det er ikke sådan noget med, at så er det 8% bedre. Det er ofte mange gange bedre. Tager man eksempler på de mobiltelefoner, vi har målt rigtig mange igennem for myndighederne hver år, og der kan man se, at forskellen kan nemt være en gange 10. Det vil sige, at nogle de skal have 10 gange så meget signal og batteri, for at egentlig kan sende den samme kvalitet som andre. Så der er en kæmpe forskel i, om du kan lave et godt antennedesign, som integrerer godt sammen med produktet, eller du ikke kan.